Hvad sker der? I dag skal det her kommer til at blive en helt ny serie af det her Tasty Blue. Jeg har set nogle YouTubere spille det. Blandt andet Zaki er begyndt med det. YouTuberen Zaki, MC. Og, nej, det kommer jeg til. Og Alien, DMA, har jeg også lige set spille det lidt. Så jeg har aldrig prøvet det før, det første gang. Så lad os bare komme i gang. Ja, hun putter en guldfisk og alt muligt, ja. Godt. Og luksus mad der. Det her kan jeg godt huske. Og snart kan spise en tonic, er det ikke noget med sådan... Det her skal jeg aldrig prøve med at fiske eller spise den der. Nu kan jeg se den sådan. Jeg har lavet kontrol. Der var lige lidt større. Og så kan jeg huske, at man skulle over hernede. Så ned i kloakken. Og lige ned ude i havet. Og så skulle man spise de her. Yum. Og vi kalder dem for yum. Der er nogle drenge i min skole, i min skole. I min gamle hjem, hvor min morfar bor nu. De kalder mig for yum. Så ham her kalder jeg bare for yum. Og han siger også yum. Så kan vi ikke snart spise? Du spiser ikke min mad, bare vent. Jeg skal nok spise jer snart. Så I spiser stadig min mad, ja? Og yum kan godt lide at drikke cola og sådan noget, ikke? Ja, nu får I hævn. I spiser min fisk. Se, den godt lide det. Yum er sulten. Der er fugle nu. Ja. Kan vi lige se, om vi kan flyve op? Yes. Jeg tror, det går ud på at spise den her ting lige deroppe. Nej. Dumme sæl. Du får sæl. Vi ses. Tre sæler derude efter mig. Bum. Ja, nu får I se. Nu skal I ikke spille smart, hva'? Nu kan I ikke spille smart, hva'? Bum. Skal vi lige spise dig? Nu kan vi spise mennesker. Nej. Ouch. Vi skal ikke blive spist af... Jeg kan ikke huske, hvad det hed. Hvad var det, de hed? Ouch. Det går ondt. Sådan der. Nå. Ved I faktisk, hvad de her hedder? De hedder kajak eller sådan noget lignende. Skal ikke spille smart?
Kajak på engelsk bliver de kaldt. Jeg ved ikke, om det bliver kaldt det på dansk, men på engelsk gør de i hvert fald. Kom nu. Det tager godt nok lang tid. Snart kan jeg godt spise dig bare roligt. Nu tror jeg, at vi kan spise dig. Okay, nej. Ja, det har jeg ikke set. Nej, out. Så er der helikopter. Nej, nu kan jeg spise jer. Nu skal I ikke spille smart. Spiser vi helikopter. Nu bliver Yum rigtig stor. Vi kan spise huse. Vi spiser lige en lys. Overtager hele verden. Blåhval. Hoverboard. Hovercrafts. Så. Kom nu. Sig, vi snart kan spise en ubåd. Vi står overhovedet an. Vi kan spise de her fly nu. Kom nu. Og så. Du slipper ikke nogen steder. Nu kan vi spise ubådene. Kan vi snart spise den her båd? Kom nu. Bum. Nu kan vi spise alt. Nu kan vi spise alt. Yes. Skal det galen Yum. Og jeg tror, det er inde i Yums mave nu. Var det eneste? Var der kun én? Det var ærgerligt. Jeg tror, der var flere baner. Er der ikke flere levels? Okay. Så må vi runde af fra den her video. Så ses vi. Slow motion.